Her er Marnie, og her er Marnies mor, og Marnies far, og Marnies 2 små søskende. Marnies familie bor på en gård. Marnie har også en kat, der hedder Pinky, og den har haft 3 små killinger. Men de 3 små killinger blev taget med op til vor herre. Det sagde Marnies far i hvert fald. Marnies kat Pinky fik 3 nye killinger. En dag sagde Marnies mor, at Marnie skulle gå ud og hente en opskrift, men det gad Marnie ikke. Hun gik derfor i stedet for over i laden til de små killinger. Hendes far kom ind, og Marnie lagde sig på lur. Derefter så hun, at Marnies far var i gang med at drukne de 3 små killinger. Marnie blev meget sur og meget ked af det og besluttede sig for at tage hævn.